Induktionskogepladen her har 5 zoner i alt, og den er 81,2 cm i bredden. Den har et par ekstra funktioner, som du ikke vil undvære, når du først har fået dem. Blandt andet har du mulighed for at slå 2 af zonerne sammen, så du kan bruge til selv store gryder og brædepander på pladen. Pladen har en lille stålkant i siderne, og så er den facetslebet på fronten, så du får en elegant skrånende kant ned mod din bordplade. Den registrerer automatisk, hvilken zone du placerer kogegrejet på, og så viser den dig, hvilken betjening du skal bruge. Al betjening foregår med touch slider control på selve pladen, og den er ret let at gå til. Kogepladen er som nævnt en induktionsplade, det vil sige, at pladen via magnetisme overfører varme fra bunden af gryden til indholdet i gryden. Man kan forsimplet sige, at bunden af gryden fungerer som varmelegemet, som gør, at den er utrolig hurtig til at varme ting op. Og har du brug for hurtigt at varme f.eks. vand op i gryden, så kan du slå boosterfunktionen til på de forskellige zoner, og derved får du en ekstra hurtig opvarmning. Og ved større mængder kan du spare op til 35% af tiden ved en opkogning. Du har også en fleksibel zone, hvor du kan slå 2 af zonerne sammen til en. Det er kogezonen her i højre side, som kan kobles sammen. Derved får du mulighed for at bruge selv store gryder eller brædepander på kogepladen. Af andre muligheder har du blandt andet mulighed for at sætte en timer på hver af zonerne. Det giver dig den fordel, at du ikke får tingene til at koge i f.eks. længere tid end planlagt. Zonen slukker simpelthen helt automatisk, når tiden den er gået. Så du får flere gode detaljer, som er nyttige og som du vil sætte pris på i det daglige. Alle programmer og funktioner for kogepladen står naturligvis godt beskrevet i manualen. Så læs den igennem efter køb, og du vil få det optimale ud af produktet i mange år. Indbygningsmålene for pladen er 75 cm i bredden, 49 cm i dybden og 51 mm i højden. Så husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter både i højde, bredde og dybde, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.